Jamen, hej Anders. Du har været til healing hos mig nogle gange, er det ikke rigtigt? Jo. Kan du fortælle lidt om, hvordan du har oplevet det? Jamen, healing den er rigtig, rigtig god hos dig. Jeg finder mere ro omkring mig selv og bliver meget mere målrettet. Jeg, øh, jeg finder bare mig selv på en anderledes måde, end jeg har gjort før. Dejligt at høre. Øhm, ja, det gør, at jeg kan overskue hverdagen på en helt anderledes måde. Og bliver meget bedre til at strukturere mit liv og min måde at se tingene på og gøre tingene på. Så det har været sådan en personlig udviklingsrejse for dig. Hvad synes du er det vigtigste, du har lært i den her proces? Det er den her indre ro og den her indre fred, jeg får. At kunne mærke mig selv, Dejligt. vil jeg sige, Ja. på et helt andet niveau, end jeg kunne gøre før. Tak for det, Anders. Det var så lidt. Godt.